Okay, så vi kigger på carbonhydrider, og vi kigger først på en gruppe inden for carbonhydrider, der hedder alkaner. Alkaner har nogle grundtræk, som altså det består kun af enkeltbindinger. Det vil sige, der er ikke nogen dobbeltbindinger eller trippelbindinger eller noget sådan. Så vi har et eksempel her på en alkan. Og når vi så skal navngive den, så kigger vi på den længste kæde af carbonatomer. Og jeg kan så se, at den er 4. 1, 2, 3, 4. Så den kommer til at hedde propan. Nej, butan selvfølgelig. Butan. Okay. Det kunne selvfølgelig også godt have været længere, eller mindre. Og i det tilfælde, så hedder det jo noget andet. Og ved carbonkæder, hvor der kun er et carbonatom, der hedder de metan. Ved 2, der hedder de etan. Ved 3, der hedder de propan. Ved 4, der hedder de så butan. Ved 5, der hedder de heptan. Ved 6, der hedder de heksan. Ved 7, heptan, og så oktan, og så nonan og dekan. Så går vi videre til en anden gruppe, der hedder alkener. Og det, der kendetegner dem, det er, at de indeholder en dobbeltbinding. Vi kan se der. Navngivningen af alkener er præcis det samme som alkaner. Det eneste forskel er bare, at i stedet for an, som der står her, så ændrer vi det til en. Og igen kigger vi på den længste gruppe af carbonkæder, eller den længste kæde af carbonatomer. Det vil sige, at det igen er 4. Det vil sige, at den her kommer til at hedde buten. Og igen, hvis der kun er et carbonatom, så hedder det meten, og ved 2, så hedder det så eten osv. Men det man lige skal lægge mærke til, det er, at man også skal have dobbeltbinding med. Vi kan se, at der er dobbeltbinding her, og det er i det toren, altså det er den anden binding. Og det er meget vigtigt at have det med, hvor den er henne. Det vil sige, at det her, det er faktisk forkert. Det man rigtig skal skrive, det er bu, og så 2, 1. Fordi dobbeltbindingen sidder i anden, det anden binding. Så det skal man lige huske at have med. Så går vi videre til en anden gruppe, der hedder alkyner. Og navngivningen af det er præcis det samme som det andet. Her skal man også huske at have trippelbinding med, hvor den sidder. Og alkyner, de har så som kendetegn en trippelbinding. Så igen kigger vi på den længste kæde af carbonatomer her. Vi kan så se, at den er på 6. Vi kan så sige, at den hedder heks. Og så skal vi have trippelbinding med, som er den tredje binding. Derfor så hedder det heks, tre, y. Og ved et carbonatom, så hedder det så metyn. Og så ved 2 carbonatomer, så hedder det så etyn, og så videre, og så videre.